stationær telefon, mobiltelefon, iPad og computer. Der er vi. Nej, vi har en iPhone, og vi har en computer, vi har en bærbar, vi har Stationær. TV. Jeg har iPad og smartphone og computer. Jeg har en bærbar, altså en MacBook, og så har jeg 2 iPads og en stationær. Jeg har jo meget, altså smartphone for det første, og på arbejde har jeg en almindelig telefon, og så har jeg computer. Jeg har også computer hjemme, og jeg har fjernsyn, smart tv. Ja. Så der er jo det hele, ikke? En computer, jeg har en iPad, og jeg har en iPhone. Okay. Ja. Hvad har du? Jeg har en computer og en trådløs telefon, BO, og så en fastnet-telefon, mobiltelefon. Jeg bruger den bærbare på arbejde altid. Og så bruger jeg iPad'ene mest til at sidde og kunne være på nettet, mens jeg ser fjernsyn. Også lige se spil og sådan noget, og så bruger jeg den stationære udelukkende til spil for det meste. Jamen, altså på arbejde, der bruger den jo til at planlægge min arbejdsdag og sådan noget, og så til forskellige opgaver, ikke? Og så lige sådan derhjemme, det er jo også med alt lige fra at skrive mails på computeren og telefonen og så videre, ikke også? Og holde sig opdateret på Facebook og sådan det mere praktiske og dødkedelige der med at lægge budgetter og alt noget af den stil der, ikke? Og betale regninger via netbank og den stil, ikke? Og så er der ellers så det hyggelige jo, ikke også, med at bruge fjernsynet, ikke også, til at se nogle gode film og streame nogle film på biblioteket for eksempel også og sådan, ikke? Så og så selvfølgelig spille lidt spil også. Det gør man jo også, jo, ikke? Det er at gå ind på banken eller på NemID eller... Jeg bruger det både til arbejde, og så bruger jeg det til underholdning. Altså efterhånden har vi jo vendt os til det, for vi er nået at komme ind, vi stopper på arbejdsmarkedet, så vi kan godt det der. Men jeg vil så sige en gang imellem, så bliver det måske lidt for moderne og lidt for teknisk for vores aldersklasse. Men altså, vi bruger det. Vi har e-boks. Og vi bruger også, vi er ikke på altså, hvad hedder det, Skype og... det har det. NemID og e-boks og sådan noget. Hvad synes Ja, du om det har vi. Jamen, det er faktisk fint, når det ellers virker. Og det er Ja, samtidig gør det ikke, men det fungerer jo meget nemt. det er bedre, end det var før. Og det ved jeg ikke, altså jeg er jo en overgang, og det kan være en lille smule svært måske at vende sig af med helt af med papiret, men det synes jeg næsten, jeg har gjort det. Og det har ikke været... Om det. Jeg synes, det er overvældende så hurtigt det går. Ja. Men jeg synes også, at den samtidig med, at vi siger, at den går stærkt, så er vi jo... Lige nu er det jo kun grafikken, der bliver forbedret nærmest, ikke? Altså, det er jo ikke, altså hurtigheden af det forbedres, men... Det har jo bare været godt for mig. Så jeg er lidt om mit arbejde. Jamen, jeg synes jo, at det er både positivt, men det er jo også negativt. Altså, det er positivt på den måde, at vi lige pludselig får en masse redskaber, som vi virkelig kan udnytte. Virkelig meget til alt muligt, ikke? Altså, men og så kan vi sige, at der er jo så nogen, der så bliver tabt, ikke? Altså den ældre generation, at de bliver tvunget ud i at skal bruge og skal have fra borgerservice og så videre, ikke? Også skal, at det bliver via nettet. Så, men altså, hvor vi så håber, at de så kan få noget hjælp, ikke?